Hey YouTube, Magnus er tilbage, og velkommen til den 12. episode af Hardcore Minecraft. Og i sidste episode, den stoppede heldigvis ikke brat, men der fik vi lavet lidt videre på vores væg. Og så har jeg lige offcam regnet op, hvor stor vores væg var, og så delte den op. Her skal der være en port, en lille dørport. Derover skal der være en port. Derover og... Derovre. Det målte jeg lige op. Kunne jo lige så godt. Nu når jeg er i gang. Og så igen har jeg smeltet en hel masse i stolen. Det er helt sygt. Jeg har brugt en del tid på det. Mens jeg har snakket sammen med Mads, så er jeg selvfølgelig løbet tør for det. Nå, men vi kan i hvert fald lave videre her. Det er vores smarte lille æderkoppefælde. Der er en hest dernede. Okay. Og der er stadigvæk dejligt mange dyr. Der er både køer, grise, heste. Nej, køer og grise for det er det, jeg har på min bundgård eller sådan noget. Skid. Det har vi i hvert fald masser af endnu. Det der er dejligt. Sådan der. Men jeg skal lige tænke lidt mere over indgangene, hvordan de skal være. Jeg tænker, at det bliver nogle jerndøre. Det er lidt dyrt at lave. Sådan 2, 4, 6, 8 jerndøre. Det er rimelig dyrt at lave, men vi har jo også en del jern. Fordi jeg har offcam mine så meget. Så jeg tænker lidt det, om der skal være sådan en lille entré eller sådan noget. Det skal jeg lige tænke lidt over. Fordi det kunne være fedt nok. Jeg nåede lige at få tiden med nu. Men den bliver sgu svær at regne ud. Jeg regner 2 minutter fra. Ja, det håber vi. Ja. Godt så. Så gør vi lige sådan der og sådan der. Jeg brug bare lige toggle lidt downfall, fordi det regner rimelig meget, og det blev ved. Det er også det eneste tid, jeg bruger. Det har taget mig en del tid også at regne det her op. Der. Sådan der. Og. Så synes jeg, I skal gå ind under Mads Fertig. Jeg lægger of course et link i beskrivelsen, så husk at gå ned og tjekke der, fordi der er der også link til teksterpacket. Men gå ind til Mads Fertig, like og comment hans videoer, og subscribe ham. Og selvfølgelig også gør det ved mig. Det gør mig i hvert fald glad. Og det vil også gøre både mig og Mads rigtig glad, hvis du går ind og subscriber ham. Og mig. Ja. Nå. Jeg håber, det bliver... At det er nogle gode videoer, jeg lægger ud her. Fordi jeg prøver at gøre det så godt, jeg kan. Selvom jeg er skidesnottet. Og har det mange gange rigtig dårligt. Men jeg vil optage noget. Det er så sjovt. Og jeg kan bare... Det her map her, det er bare så godt, at jeg næsten ikke kan holde fingrene fra det. Og det vil være ondt, at jeg bare går ind og laver alting. Bare bygger halvdelen af byen, uden at optage noget. Det er derfor, at så... okay. Kan jeg sgu lige optage lidt nu. Det, jeg vil så gerne. Det er simpelthen så sjovt. Og jeg mener det. Det er mega sjovt. Og det er nemlig, hvis I godt kan lide en masse Tekkit og også lidt Minecraft, så synes jeg, I skal gå ind på Masses kanal. Fordi det er, hvad hedder det... Meget tækket, og lidt Minecraft, han ligger ud. Fordi han er blevet helt vild med tækket her, efter jeg har vist ham lidt af det. Og han også sådan synes, at det kunne han godt lige prøve. Så jeg har givet ham nogle få fif, og han spørger selvfølgelig, og det må du også gerne, Mads, spørger ind til, hvordan man bygger f.eks. en atomreaktor, hvis du lige har glemt. Og hvad var det, en HV-transformer eller en MFSU først? Så må du selvfølgelig spørge ind til det, Mads. Og forhåbentlig kan vi snart være sammen igen. Det er i en af weekenderne. Forhåbentlig.
Fordi så kan vi lave noget mere hyggelig gaming med Mads. Det tror jeg, det synes jeg, det synes både mig og Mads var sjovt at lave. Og så prøve at se, om vi kan klemme nogle flere episoder ind, i stedet for de 5, vi lagde op. Men det bliver sgu fedt, jeg tror. Okay. Jeg sidder og holder lidt øje med videoen. Nå. Men herinde kommer der til at ligge en hel masse gode ting. Hvad jeg siger. Ja. Yeah. Både måske noget farm over en ene side, og man kan altid bygge ud. Vi kan altid bygge en kæmpe kælder. Det er Minecraft. Du kan både rive ned så hurtigt, og du kan hurtigt bygge op igen. Eller bygge ekstra på os. Det er sikkert, hvis vi løber tør for noget plads til mark eller sådan noget. Så kan vi godt lige tage den der spids i bro eller sådan noget. Eller noget om bagved. Der er en del faktisk af. Så løber vi tør for... Ej, det er tæt på. Wow. Jeg håber lige der nok. Jeg tror, at der ligger en lille smule tilbage inde i vores hus. Vores minihus. Lille søde hus. Ej, der lå det igen. Mads. Dejlig sten. Kom så, se vi kan få det sidste op. Så let. Jeg bliver sur, hvis det ikke er nok. Jeg bliver simpelthen... jeg bliver så sur. Jeg rager. Ej, hvor er jeg dårlig sammen. Og den der. Så kan vi lave noget... Hvad kan man kalde det? Noget defense? Ej, så lidt. Kan jeg lige regne ud, hvor lidt vi mangler? Der. Så er der lige to stykker. Nej. Lad os se. Vi mangler 1, 2, 3, 4, 8. 9 stykker. Vi mangler 9 stykker. Ja. Så bliver vi nødt til at grave efter noget igen. Og det er simpelthen Minecraft-regel. Aldrig grave under dig selv. I don't give a shit. I need it now. Sådan der. Så. Så er lige de to. Der. Så, det er der ikke nogen opdaget. Swag. Ja, og jeg sidder stadigvæk og snakker med Mads, så jeg kan godt nogle gange lige sige, okay, og sådan noget, det skal jeg ikke tage. Det er bare lige Mads, der siger noget. Og det må du også gerne, Mads. Ja, det er... Nå. Au. Nej, det må du ikke. Nå. Okay, kom down, Mads, du må ikke dø. Sådan der. Endelig. We could be done with our wall. Boop. Og så vil jeg bare sige, bye bye YouTube. Hygge jer. Ses i næste episode. Hej.